Hej og velkommen til den her vlog. Hej vloggen! Her i Klippan 2024. Vi ankom til Klippan i går klokken 4. Og så siden da har vi bare hygget os. Pakket ud. Og så har vi fået vores lille camp hernede i hjørnet, som vi altid har. Og så, ja, der er nogen, de begynder at komme i dag. Og så i morgen, så får vi at vide, hvad det er, vi skal, og grupper og sådan, alt sådan noget. Og så er det derfra, så går det bare løs. Vi ses. Og ja, lige nu så vi slapper bare af og prøver at finde nogle gode kameravinkler. Banen har så også et værksted til udlandingskart, og der er det så, at min far, vi skal lige hen og se om vi kan låne en bænk til at få bøjet noget metal. Og så for at kunne lave det ophæng til GoPro. Det er først i morgen, hvor det er, at vi skal til at køre, så det er sådan lidt ærgerligt. Man kan bare gå rundt og lege, så derfor har banen gynger. Og de er dejligt tæt på vores camp, og det er bare rigtig fedt. De der drenge derhen, de får lige en aftenbajer. Altså god på jeres. Skal du nu lige til det kedelige, eller hvad? Vi skal lige vaske op og alt muligt. Så det er bare tavlesvampen op, så kører jeg fanden ind. Ja, fedt. Så vender vi på vores kolde kakao. Det er min mega fede cykel. Her har Roline 30 x 6 meters telt. Stort telt. Yo, what's up, boys? Hej, sig hej til vloggen. Ja, okay. Så har vi jo crashet den fest. Sig hej, vloggen. Oh yeah. Hej. Jo, Og så her har vi karten. Hey. Tak. Vi har kørt alle træningssessioner. I alle træningssessionerne var jeg hurtigst, og jeg var næsten hurtigere end ham her i sidste. Fuck dig, Mads. Det var jeg. Jeg er i sidste. Jeg var også ved at give op. Ja, og vi skal også vi skal også undvige nogle fucking kejler. Jeg har smadret en ramme på nogle fucking kejler. I skal lad være med at banse mig. Det er virkelig irriterende.
jeg giver lige et omrids af, hvad der skete i går. I første træning, der får jeg lavet en tid, som så hedder 45.3. Og det er altså den hurtigste tid, men næsten med 7 tier til den anden hurtigste mini.